i denne video. Skal vi opleve storslået natur, drikke lidt kaffe, finde fremtidige teltpladser, plukke blåbær, se på mig spise blåbær, vi skal fiske, vi skal slappe af, alt det i denne video. Læn jer tilbage, tag en kop kaffe og nyd videoen. Mange tak. Sådan, så er vi sgu kommet frem. Og jeg tror bare, vi allerede begynder at gå nu. Lad os gå ud i bilen. Og ja, det er ikke engang her, vi skal fiske. Det her, det var faktisk... Det vand her, det var det første sted, som jeg var ude og fiske med fiskekajakken i. Absolut første sted. Det er langt mange år siden nu. 3-4 år siden. 4 måske. Et eller andet. Nå, vi skal gøre os klar. Kommer helikopter. Se. Der er langt op i dag. Den plejer ikke at være så højt op. Fordi vi er også oppe i fjeldet lige nu. Så en rygsæk på. Så er vi altså klar. Så er vi kommet frem til den sti, vi skal være på. Både elv og sø og... Ej, det er så godt. Det er mega lækkert. Og en lille fugl. Sidst jeg var her, jeg har været en gang før. Sidst jeg var her. Så da vi skulle tilbage, så gik vi her også. Så da vi kom cirka her omkring, altså lige foran, måske 2 meter fra os, så steg der bare en fugl op. Det var sådan en rype. Det er den, man går efter. Og der er godt nok mudret her. Det er en af dem, man helst vil jagte. Det er et utroligt spændende jagtform. Prøv at se nogle store svampe, mand. De skal ikke spises dem der, men hold da op, de var grønne. Vi kan være heldige at finde kantareller. Og vi kan også være rigtig heldige at finde blåbær. Det håber jeg virkelig. Og først er blåbær, så er der spandevis af dem. Så jeg tror, jeg har fundet den første plads, vi lige skal prøve at fiske. Jeg visker lidt, så jeg ikke skræmmer fisken. Jeg hører godt nok det her, det der derovre. Det er godt nok ikke særlig dybt her. Godt, det ikke kun er blink, jeg har med. Jeg har kun flue med. Men vi prøver lige med lidt fiskeri her. Jeg har set mange fisk oppe på overfladen. Ikke lige her, men andre steder. Vi har rigtig meget bag os, så jeg kan ikke kaste specielt langt. Det kan jeg ikke alligevel, men
klart nemmere. Når der ikke er noget bag en. Jeg ser ikke engang fluen lige nu. Jeg tager på at kaste den som en tohåndsstang, det kan jeg. Nej, det kan jeg så åbenbart ikke. Nej. Ej. Det var hurtigt, vi satte fast. Vi har ikke engang rigtig fået den ud endnu. Tom går den lidt længere ud. Ja, de er vant til, at de scorer, men de er ikke. Altså, de er lidt vant til det. Ej, det der. Det er løgn. Det er faktisk løgn. Der var en fisk derhen. Så I det? Jeg ikke, man kan se det på GoPro. Jeg kan se lidt ringevand. Jeg tror måske, der var en lige nede også. Okay, vi skal prøve. Nej, mit ur larmer. Okay, det er ligegyldigt. Vi prøver. Mange myggeknotter. Hold da kæft. Jeg har ikke noget spray med til det. Så det bliver spændende. Hold da op, dommer. Det er faktisk ikke. Hvis de begynder at bide. Lige der. Lige der. Vi må nødt til at gå helt ud. Der er så mange nu. Det er helt sindssygt. Jeg skulle have taget et... Jeg skulle have taget net med til hovedet og spray. Der må godt komme lidt vind nu. Hold op, det var fint der forresten. Der var en der. Jeg kan ikke kaste så langt. Jeg har meget mere plads bag mig nu, så kan jeg kalde. Okay. Det bliver ikke sådan. Hvad skete der? Var der noget her? Jeg kan ikke få det helt derude. Det irriterer mig lidt. Er det glat her? Det er sikkert røvglat det her. Skal vi teste? Jeg er ikke sikker på, hvad jeg skal lave. Er det en ferskvandsreje, der kravler der? Det tror jeg sgu, det er. Sejt. Det er altså fedt, det var. Hvis jeg har haft blink med, spændestang og blinket, så... Det skulle være morgenmad nu. Kajak-eventyr her, ikke? Fy sådan. Det bliver vi nødt til at prøve. Så må vi jo lave sådan en lille kop kaffe. Normalt der kan man jo bare bruge vandet her, det er helt rent. Så behøver jeg ikke filtrere det. Mange af de vand her, det er faktisk det drikkevand, der bliver brugt i huset. Det bliver så lidt filtreret, men det er ikke normalt at tage vand med på tur i hvert fald.
faktisk. Men nu har jeg vand med. Så derfor tager vi vand i koppen selv. Sådan. Ikke så meget vand tilbage. Jeg har drukket lidt alligevel. Det havde jeg ikke troet faktisk. Nå. Så er jeg tændt for den. Der var så her. Så står den der. Så begynder det at boble lidt mere nu. Faktisk mens det bobler, så tror jeg bare lige hælder lidt kaffe i. Cowboy-kaffe. Det begynder at blive lidt køligt her, så jeg har lige taget min uldfrakke på igen. Og så tror jeg bare, at vi bruger en pind her til at røre lidt rundt med. Nu kunne jeg bruge kniven, så det måske være bedre. Kom der lidt for meget kaffepulver i. Altså godt nok mørk ud. Ja. Nå, så skal vi ikke sige, at den er færdig. Der var lige den edderkop, som kravlede på mig. Jeg tror, jeg har maset blåbær nede i min sko. Det går fint. Ja. Okay, vi har fået en ny fluebog. Der var jeg oppe lige. De er aktive fisk nu. Og vi har taget en... Fejl. Og vi har taget en... Jeg ved ikke, hvad det er. En vorflue? Nej, en nymfe? Jeg ved det ikke. Ingen idé. Jeg ved ikke noget om det. Men vi skal i hvert fald fiske den. Og jeg tror på at gå ned der og fiske den. Mange insekter har man det helt tosset. Det ser faktisk meget bedre ud derovre. Sådan. Øj, det var glad, at jeg lige var vælt der. Så det går ondt at lande på de sten her. Og fisken. Jeg kan se et blink lige der. Næste gang tror jeg skal tage min spændestang med også. Fordi jeg kunne virkelig godt bruge noget at spise i dag. Jeg har noget med, men det er så meget bedre med fisk. Hvis jeg ikke kan fange, tag den der. Bruh. Nej. Jeg fik blinket, og nu faldt den ned i
mega dybt hul. Ej, røv. Nå. Jeg ved ikke, hvor stor tror jeg har på den flue her. Så skal man egentlig ikke fiske med det. Jeg kan ikke bare fiske med det samme hele tiden. Hvis det tydeligvis ikke fungerer. De skulle for langt væk lige nu. Så jeg tror ikke, jeg har fået optaget særlig meget af det sidste her. Det er lidt irriterende. For jeg stod altså fisket her, og det var ret lækkert. Men ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi I tog med. Det har været en fornøjelse. Vi fik ikke noget fisk, men, og det har været lækkert, så vi kunne få noget mad. Fordi jeg har overhovedet ikke spist endnu. Snart en hel dag uden at spise. Det er lidt træls. Sådan er det nogle gange. Og ved du hvad? Det gør ikke noget. Det er helt okay, at man ikke får nogen fisk. Fordi når man sidder og står i sådan en natur her, så er det altså, så går det fint. Men tusind tak, fordi I så meget, drenge og piger. Hvis I vil se mere sådan nogle her videoer, så sig endelig til. Det her er jo en af de bedste ting. Det er simpelthen så nice, at der bare hænger snacks på de stier, man fisker på. Tjek det.